der mangler lidt rutine, det er nogle godt lige måtte have reddet en runde til. Det fortalte hendes mor hende, inden hun red ind. At det var okay lige at tage en runde med. Ja, det har hun nemlig. Og det har vi snakket om. Man må godt lige, man kan sagtens nå at tage en runde eller en volte eller et eller andet. Kan jeg sige ting, hva'? Er det færdigt? Oh my god. Så kan vi også tage 2 minutter. Den går passende. Hvad? Ja, men det var lidt for langt. Fin ventetid på hende. Han venter på hende. Ja. Det må ret på hende. Hvor lang tid har hun haft ham? Ja, ingen tid. Ja, altså. Vi har et resultat på Anne-Katrine Dahl, som opnåede 210 point, svarende til 65,63%. Amelia, hvor er du sød. Det ser ud som om han bliver ved hende i dag. Ja, men det er det der med opvarmningen. Kun ligger og laver halv grader, så han lytter. Jeg har lige været lockdown. Simon? Værsgo. Ja. Jeg vil altid lige se min Milan. Jeg kan koncentrere mig med afsted. Godt ind. Bare sæt ham. Fandme i orden, hva'? Tryk.